Ja, men der er jo, det har man jo selv givet svaret på, det er sprossefredning. Og det er selvfølgelig jo forskelligt fra egen til egen. Der er jo forskellige gener i den nordjyske bestand, og de er jo glade for deres modeller, det skal jeg ikke blande mig i. Jeg taler omkring vores vestjyske bestand, og hvad det gør i Djursland, det må de jo sådan også selv lægge råd lidt med. Men vi ved jo knap og nap fra Vestjylland af, hvor gammel er en 12 hjort gennemsnitligt. Altså man har lavet 2 kæbeundersøgelser, en i Djursland, som er et stort privat ejet område primært, og så et kronvildreservat. Det er måske ikke repræsentativt rent videnskabeligt. Det kan man altid diskutere. Jeg har min tvivl, men det er det, man har gjort. Lad os nu få, hvis vi skal gøre noget her, så lad os få en vurdering af, hvor gammel er en 12 hjort, for eksempel gennemsnitlig i de vestjyske plantager. Lad os se, hvor gammel er den på Djursland, hvor gammel er den i Nordjylland. Så kan vi jo danne os et billede. Men som udgangspunkt, så synes jeg, at sprossefredningen er ganske udmærket. Lad os sige, at vi freder fra 12 hjorter op efter. Så vil jeg tro, uden på min egen begrænsede viden, at vi måske ligger på en 5-årshjort. Og det er jo det, man kan se på Djursland. Der er lige mange 5-årshjort på Djursland, som der er i Dyrehaven. Og der er aldrig nogensinde nogen, der har påstået, at der mangles gamle hjort i Dyrehaven. Problemet kommer jo på Djursland fra 5 til 8 års alderen. Så lad os sige, at vi freder fra 5 års alderen op efter. Det synes jeg ville være ganske udmærket idé. Så lad os frede 12'erne op. Så får vi de gamle hjort, vi gerne vil have. Når de er slået igennem dertil, så er de fredet. Først når de går retur, kan vi skyde dem igen. Der er ikke noget, der er mere logisk.